velkommen til vores lille kortfilm. Vi vil nu vise dig, hvordan at jorden, nogen tror på, hvordan jorden blev skabt. Og vi vil nu vise, hvordan jorden blev skabt ifølge Bibelen. Guds ånd svævede over vandene. Gud sagde, der skal være lys. Og lys blev der. Og Gud sagde, der skal være en hvælving i vandene. Det skal dele landene. Ej, vand. Og vand blev der. Kan man ikke se det? Nej, nej, okay, ja. Hvad kommer der? Jorden skal grønnes, og vi skal have planter. Og planter blev der. Der skal være lys på himmelvælvingen for at skille dag og nat. Nu er der dag. Og nu er der nat. Der skal være fiske i vandet. Og fugle i himlen. Og fisk blev der. Er I klar? Ja. Jamen skal man ikke først sige? Jeg siger bare lige fugle. Og så sagde Gud, at der skulle være fugle. Og så kom der en fugle. Og så sagde Gud, at der skulle være Alle slags krybdyr. og så var der en flue. Hvad skal vi? Og Gud sagde, at mennesket skulle skabes. Nana Gud ville. Og så kom der mennesker. Vi er menneskerne. Tak for opmærksomheden. Det var så vores lille kortfilm om, hvordan Gud skabte jorden.